Sådan. Lidt mere. Så. Ikke mere. Ja. En bil. Og mel. Skal vi også have i. Ja. En farbil. En farbil. En farbil. Ja. Så hælder vi. Ej. Kan du røre det rundt? Er der havregryn i? Ja. Råbrød. Og hørfrø. Ja. Og salt. Honning. Ja. Ja. Mere mund. Skal du have noget i din mund? Hvad med nogle kerner? Ja. Hvad er der her? Ja. Armer. Jamen, det bliver ikke så godt, når man putter dem i. Fordi de er sådan ret... Ej, ikke mund. Ej. Der er... Ja. Ja. Den kan jeg Lund. Høj. Det er lund. Skal du lige holde hånden ud? Herover. Sådan. Gustav, tag den anden hånd. Sådan der. 1. 2. Ikke mere. Og 3. Ikke mere. Nej, ikke mere. Og en bil. Mere mel i. Ja. Og min bil. Mere mel. Mimi. Mere mel. Så hælder vi. Så skal du røre det ud. Mimi. Nej, du skal ikke have hænderne ned i. Vel, kan du røre rundt?